1969. Jeg er 23 år, og jeg studerer polit på femte år. Det er en vild tid med ungdomsoprøret, langt hår og skæg. I forhold til de andre skægaber, tror ikke hipsterne var de første, så er mit skæg sådan set ret beskedent. Det er et par år siden, jeg har meldt mig ind i Djøf. Jeg læser jo økonomi, og har aldrig haft svært ved at regne den ud. Vil jeg gøre det samme i dag? Ja. Du skal bakke op om din fagforening, så den kan bakke op om dig, hvis du får brug for det. Djøf giver dig økonomiske fordele, giver dig et enormt netværk, masser af muligheder for spændende udfordringer i udlandet, allerede under studiet. Du behøver ikke, sådan som jeg har gjort, at vente i 48 år med at komme et sted ud i verden.